Jeg hedder Peter Bo Jørgensen. Jeg er læge og er med til at udvikle og arbejde med Masanka-projektet her i Sierra Leone. Masanka Runners er en simpel måde at være med til at støtte projektet på, i det man kan købe en trøje med vores logo på over vores hjemmeside, og så er man med til at støtte projektet. Det er skønt at løbe, både hernede og derhjemme. Jeg træner selv meget og har været med i en række løb, og det kunne være spændende, at dem, der løber med Masanka Runners logo på, samlede sig sammen tog til større løb, både i indland og udland. Der er mulighed for at tage med til halvmarathon i Berlin, og vi kan melde os til Copenhagen Marathon, og så kan vi løbe for en god sag og samtidig fremme budskabet og historien om det gode projekt. Så kig ind på masanka.dk, på masankahospital.org eller på Masanka Runners, og så finder du mulighed for din måde at være med til at støtte det her projekt løbende.